en eller anden. Hej, elever. Jeg vil fortælle jer om fotosyntesen. Det er en proces, der er afgørende for alt liv her på jorden. Det hele starter med, at solen sender sine stråler ned på jorden. Her opfanges den. Lysenergien af grønkornen i planternes blade og bliver omdannet efter følgende formel. For at det kan ske, er to stoffer nødvendige. Planten skal have vand, og planten det får den fra rødderne, fra jorden, og planten skal have CO2, carbondioxid, som den får ind gennem bladenes læbespalter. Fordi at vandet, som vi kan se heroppe, sagt til dem, at vandmolekyler, dem skal vi bruge 6 af, så skal vi bruge 6 carbondioxidmolekyler. Sammen med solens energi, så sker det ved, at planten danner organisk materiale. Her er det druesukker. Som et restprodukt, der udleder den O2, som også kommer ud gennem bladen. Planten skal selv bruge sukkerstoffet til at vokse. Det er det, som vi for eksempel spiser korn, og nu er solenergien blevet dannet op til kemisk energi, der ligger i det her sukker. Det er det, der gør, at du kan bevæge dig, at du kan trække vejret, og at du lever. Ja. Men det er ikke nok, at planten, du skal have noget at spise, du skal også kunne trække vejret, der får du ilt ind. De to stoffer her, organisk materiale, noget at spise, og ilt, du trækker vejret, gør, at du kan leve.